grunden til, at mange mænd ikke står frem og fortæller, at de er særligt sensitive, først og fremmest, så tror jeg, at mange faktisk stadigvæk ikke er klar over, at de er særligt sensitive. Det er jo ikke så macho at være så meget i kontakt med sine følelser og vise dem. Og jeg har lige lyst til bare sådan lige hurtigt at fortælle, hvad det her karaktertræk det egentlig indeholder. Det er jo det her med, at alle vores sanser, de står simpelthen vidt åbne. Det vil sige, at vi opfanger, mærker, ser, fornemmer, føler rigtig, rigtig mange ting. Nærmest på 20 meters afstand kan vi mærke, hvordan et andet menneske har det, hvad det har behov for. Det gør også, at vi bliver meget overstimuleret tit og har brug for at trække os for os selv. Så vi føler tingene meget, meget dybt og er sådan meget i kontakt med vores følelser. Og mange mænd kan det jo godt være, for det er jo ikke så macho at være så meget i kontakt med sine følelser og vise dem på den måde. Så derfor tror jeg ikke, at der er så mange mænd, der kommer ud af busken. Men jeg må da sige, at de hold, jeg kører sådan nogle kurser for særligt sensitive, sådan nogle online forløb, og der har jeg faktisk fået flere og flere mænd på. Så de kommer lige så stille frem, men slet ikke i samme styrke og i mængde, som kvinder gør. De særligt sensitive mænd, der typisk tør at stå frem, er dem, der er ekstroverte, altså udadvendte særligt sensitive mænd. Fordi det er jo det her med at være særligt sensitiv. Rigtig mange er introverte, altså meget mere indadvendt omkring deres særlige sensitivitet, og som person i det hele taget, cirka 70% er introverte. Resten er meget udadvendte, og det er typisk de mænd, som tør at stå frem også, og det er også dem, jeg møder, som simpelthen står ved alt, hvad de indeholder med alle de her tanker og følelser, de også har. De særligt sensitive mænd, de håndterer deres sensitivitet mere logisk, og det er jo generelt noget, der kendetegner mænd, at de har en mere logisk tilgang til tingene. Men derfor kan det også være rigtig svært for særligt sensitive mænd. Fordi at det er svært at forholde sig logisk til at være særligt sensitiv. Fordi det netop er noget, der handler rigtig, rigtig meget om følelser. Det er jo lidt forbeholdt vi kvinder. Vi er jo som regel meget, meget i kontakt med vores følelser. Og derfor er det også det svære for særligt sensitive mænd af min oplevelse. Og virkelig turde stå ved, at de har så meget kontakt med deres følelser. Men når de først gør det, hold nu op, så er det helt fantastiske ting, de har at byde på. Altså, jeg oplever nogle af mændene, der er særligt sensitive, den måde, de kan skrive på, for eksempel. Det er helt fantastisk, hvordan de kan udtrykke sig på skrift. Det er nu altså også noget, der sådan faktisk ret tit er gældende for særligt sensitive. Det er, at vi er bedre til at udtrykke os på skrift, end vi er til at udtrykke os i tale. Ud fra min erfaring er det bedste, kvinder kan gøre for en særlig sensitiv mand, eller en særlig sensitiv dreng, i bund og grund, at acceptere, hvordan de er. Prøve at forstå, hvordan den her særligt sensitive mand, han er skruet sammen. Acceptere, at han måske har brug for at trække sig for sig selv. At det ikke har noget med dig at gøre, at han gør det, men at du bare skal vide, at når han gør det, så er det simpelthen for at genoplade, og når han kommer tilbage, jamen, så er han en meget bedre og ny udgave af sig selv, hvis man kan sige det sådan. Og det er vi særligt sensitive kvinder forresten også. Det vigtigste budskab, jeg egentlig har, det er, at man forstår sig selv. Fordi det, man forstår sig selv, så vil andre også have meget lettere ved at acceptere. Og man vil falde til ro med det her behov for, jeg vil have, at de skal forstå. Det er ikke altid det er løsning. Jeg vil hellere råde til, at man forstår sig selv, og forstår det her særligt sensitive karaktertræk. Så hellere fortælle dem, hvad dine behov er, og hvorfor du måske lige pludselig trækker dig for dig selv. Så det er min måde at genoplade på. Det er den måde, jeg får energi på. Jeg opfanger så mange indtryk, så det er ikke fordi, jeg er træt af at være sammen med dig, eller træt af at være i det her selskab. Fordelene for mænd ved at lukke af omkring deres særlige sensitivitet, der er faktisk ikke så mange fordele ved det, fordi der sker tit det, at når man lukker af, så bliver man misforstået. Det skaber tit nogle kommunikationsproblemer også, for eksempel i parforhold, og det er jo tit der, at den også går galt faktisk. At de her særligt sensitive mænd, hvis de lukker helt af og trækker sig ind i deres egen lille sneglehus, at det tit
er en dårlig idé, fordi at det gør ikke dem godt, og det gør heller ikke forståelsen fra deres omgivelser større. Så jeg vil helt klart anbefale, at man tør at stå ved, og ligesom tør også at lukke op for de mennesker, man har tillid til, ikke? Også omkring, hvordan man egentlig har det, og hvorfor man reagerer, som man gør nogle gange. Fordelen er jo for det første, ved at lukke op for sin særlige sensitivitet, de er jo, at hvis man tør at lukke op, jamen igen, så får man jo også meget mere accept af, at det er nu engang sådan, man er. Jeg hører jo rigtig mange desværre sige, og det er lidt en forbandelse, at de føler så meget. Jeg synes jo, det er en af de største gaver, at være særlig sensitiv, og have så meget kontakt med sine følelser, kunne se tingene så dybt, og alle de her underliggende ting. Jeg forstår også godt dem, der siger, at det kan være en forbandelse, og det er fordi, de mærker andre så meget også, og mærker, hvordan andre har det, og nogle gange så har de svært ved at skelne, er det egentlig mit, eller er det den andens? Ja, og det er jo selvfølgelig noget, jeg arbejder rigtig meget med at lære særligt sensitive, hvordan de mærker, hvad der er mit, og hvad der er andres, og ligesom får nogle redskaber til, hvordan de bedre kan agere ude i verden. Verden er meget krævende i dag. Vi skal være på hele tiden. På arbejdsplads bliver der stillet større krav, typisk. Stress er en del af hverdagen, og det passer simpelthen ikke til vores træk. Men den bedste løsning er os selv at få en forståelse af sig selv, og at der simpelthen ikke noget er galt med en. Man er ikke hverken underlig eller anderledes, eller faktisk hver femte har det sådan her. Gå ud og opsøg al den viden, du kan omkring det at være særligt sensitiv. Lær dig selv at forstå og acceptere dig selv som den du er. Du er et helt fantastisk menneske.